Rasmus, vi står i lufthavnen nu, og i vinterens træningslejr er overstået. Hvordan har det været? Det har været en fantastisk uge på alle parametre. Vi havde mindre gode oplevelser sidste år, og derfor er vi lidt vendt tilbage til Tyrkiet, hvor vi har været før, og hvor tingene bare spiller, og vi har haft en fantastisk oplevelse med profilrejser, som har alt har bare spillet hernede, og vi har spillet to fantastiske træningskampe. En mod en modstander på et rigtig, rigtig højt niveau, hvor vi vinder 2-0, og så en på en modstander af et lidt lavere niveau, men også hvor vi fik trænet rigtig meget det her med at have bolden meget. Så to super gode træningskampe, og generelt bare en meget, meget vellykket uge, og mange ting, både på træningsbanen, men også uden for banen, som har rykket rigtig meget. Og det glæder mig til, at vi får lov at vise frem, når turneringen starter. Ja, der er under en uge til sæsonstart, eller godt en uge til sæsonstart mod Vendsyssel. Hvad har træningslejren her gjort i forhold til at blive klar til sæsonen? Den har rykket rigtig meget i forhold til det taktiske. Det er jo det, vi også ligesom har taget herned for. Det er jo for at kunne lave noget lidt anderledes træning, end vi gør derhjemme, i forhold til, at vi kan stå lidt mere stille og gå lidt mere dybt med tingene. Altså, jeg synes bare på den uge her, synes jeg, vi har rykket os helt vildt. Og det gør jo, at jeg er meget fortrøstningsfuld i forhold til, når turneringen starter. Fordi det er jo det, vi skal være der. Og nu har vi prøvet rigtig mange ting i træningskampene, og nu kan vi også godt alle sammen mærke, at nu er det ved at være, nu er det ved at være alvor. Og det er jo det, vi alle sammen er for, og det er jo det, der er sjovt. Så på den måde ligger den her træningslejr også på et rigtig godt tidspunkt.